Velkommen til Forfatterstafetten Glimbæk. Vi skal tale om din nye bog, Jeg er ikke færdig med dig, som du selv har sagt er det mest romanagtige, du har skrevet hidtil. Hvorfor skulle det være en roman den her gang? Ja, altså, det var jeg ikke klar over, da jeg begyndte at skrive på den. Jeg var i gang med sådan en større tekstmasse, hvor jeg forsøgte at samle op på sådan min forrige bog, hvor jeg forsøgte at sætte sådan klassespørgsmålet tilbage på dagsordenen, og der var en hel masse fra den debat, jeg ville anfægte og samle op på. Men i tekstmassen er der så pludselig også de her parforholdsscener mellem Lasse og Emil, og det bliver pludselig tydeligt for mig og min redaktør, at der faktisk gemmer sig en roman inde i det spor. Så sker der det, at jeg klipper mere eller mindre alt det andet fra, og så starter jeg forfra, og så skriver jeg en parforholdsroman. Den handler jo om Lasse, som er vokset op i underklassen, men nu er ankommet til middelklassen. Og han er psykolog ligesom dig, og holder ligesom dig mange ravsende foredrag om at være mønsterbryder. Hvor meget af dig er der i ham? Øh, altså Lasse er vel en side af mig. Jeg har jo taget nogle erfaringer, jeg selv har gjort mig, og nogle sider af min personlighed. Og så har jeg ligesom skabt den her romanfigur, og så har jeg givet ham stafetten, og har tilladt ham at løbe afsted med den. Så det er nogle ekstremer, kan man sige, af mig. Jeg putter Lasse ud i nogle situationer, som jeg godt selv kunne være havnet i, men som jeg ikke er havnet i. Og så har jeg forestillet mig, hvordan det kunne være. Lasse har jo måtte overleve fra tidligt i livet, har været vant til at tage sig af sine søskende og sine forældre. Han har overarbejdet, har fået skulle have 12 på gymnasiet, fordi han gerne ville væk fra det sted, han kom fra. Han havde mange år, hvor han kun ville date opad, altså han skulle finde sammen med folk, der på en eller anden måde kunne føre ham videre i tilværelsen. Har måske skabt sig nogle lidt sådan overfladiske materielle værdier på en måde. Altså, han har ville gerne skulle hakke af ved sådan nogle, han har skulle hakke af ved sådan nogle ydre ting, såsom at bosætte sig det rigtige sted, altså. Han er kommet frem i livet i hvert fald. Ja. Hvor er han henne i sit liv, da vi møder ham i romanen? Ja. Jamen altså, han er jo kommet frem i livet på mange måder, Lasse, og kunne egentlig godt begynde at sadle en smule om, og han kunne egentlig godt i princippet sænke skuldrene og lægge våbne fra sig og give sig hen til sådan det her sunde parforhold, han kunne have sammen med Emil. Han har sådan set klaret den. Han er reddet i sikkerhed. Han er reddet på land. Han tynges jo så, hvilket jeg også selv kan spejle mig i. Altså han tynges jo af så en form for samvittighedsnag eller sådan skam og skyld over, at hvad det lykkedes for, imens hans familie og gamle venner stadigvæk plasker rundt ude på vandet. At han var ligesom den, der brød med nogle statistikker. Han var den, der brød med den sociale mobilitet og føler på en eller anden måde, at det forpligter ikke. Så han er svært ved at finde til ro i det nu, han er landet i. Han er svært ved virkelig at tage det ind, at han godt må eksempelvis gå en tur i skoven og nyde fulde kvidder og have det arbejdsliv, han har. Der er stadigvæk en rastløshed og en tomhed indeni, som han ikke havde privilegiet på en eller anden måde at give den omsorg og opmærksomhed, som det krævede, da han var barn og ung og kun havde travlt med at skulle komme frem i tilværelsen. Lasse, han er jo tit skånselsløs, både i sine analyser af sig selv og andre, men i høj grad også af sig selv og som foredragsholder. I stedet i bogen, så siger han om sig selv: endnu en mig retfærdighedsnarcissist, der har gennemskuet forretningsmodellen. Skam jer og betal aflad ved at møde op til mine prædikener. Hvorfor er han så hård med sig selv?
Det er jo det kærlighedsbrug, han kender til hjemmefra. Altså, han har jo hørt lige så snart, at han har følt sig bedre end andre, så skal han komme ned fra den høje hest. Da han begyndte på universitetet, altså fremmedgørelsen fra sin familie, begynder jo ligesom allerede der, og han har en hulhed indeni, han har en ambivalens indeni, han er kommet fra noget, har kæmpet sig videre til noget andet, gennemskuer koderne i forhold til, hvordan man skal begå sig, om det så er på universitetet, eller om det er som fagperson eller på tv, så gennemskuer han koderne og ved, hvad det rigtige er at sige, men det føles måske ikke helt ægte. Altså, han er meget, meget hård ved sig selv. Jeg tror faktisk ikke rigtigt, han har lært andet. Det nærmer sig jo lidt et selvhad indimellem. Ja, jamen, jeg tror, han kan være ret så tynget af selvhad, og der er jo også med misbrug, ikke også? Så der er jo sådan en facade, og så er der en bag facaden. Og udadtil, så kan vi som sagt sige, at han er, altså når vi snakker om klasser i Danmark, så taler vi jo tit om social kapital og kulturel kapital og økonomisk kapital, og der har han jo ligesom krydset af på listen, ikke også? Altså han kan forsørge sig selv fint. Han har en sund og ressourcestærk omgangskreds omkring sig. Han har bøger på reolen og kan tale i medierne. Men inde bagved er der jo et efterslæb af den opvækst, som han ikke fik, eller som han fik med hjemmefra, og som bare som afslører ham. Altså han bliver ligesom i parforholdet til i de nære relationer, og når vi er inde i hovedet på ham, bliver han jo virkelig afsløret i, hvor halvt han stadigvæk er. Jeg vil bede dig om at læse op fra et andet sted i romanen, hvor han er kommet lidt på vildveje hen på en pop, et foredrag i London. Ja. Og det er Lasses hoved, vi er i her. Jeg sukker og knuger om ølkruset, overvejer at aflyse, har seriøst drukket for meget i dag. Kan ikke længere ankomme som aftalt, medmindre nogen bestiller en vogn. Jeg kunne også selv bestille den vogn. Skål, Lasse, ned ad bakke, så taler dog sammen, mand. Gider ikke tale mere om socialklasse, livsstilssygdom, psykisk sundhed. Gider ikke dele mere fra min sørgelige barndom. Hvordan jeg trodsede statistikkerne, så lyset, sejrede. Gider ikke redegøre for mine perspektiver og særlige indsigter over for en forsamling af nice people, good mentions, velmenende og belæste, kulturinteresserede, der alligevel ikke tør begribe alvoren. Orker heller ikke løgnen længere, men jeg, så lad gå, tak som byder. Jeg sipper glædeligt et glas champagne. At bedøve smerten og fordømme enhver, der ikke på tilsvarende vis bedømmer sin. Cheers. Bare læne sig tilbage og erklære mig enig med kollegerne, der ejer og dominerer tidsåndens diskurser. Fedt spille, nyde mine hårdt tilkæmpede privilegier. Bare abonnere på budskabet om en kærlighed, der inkluderer enhver, der måtte abonnere på budskabet om denne kærlighed, der mobilen brummer. Det er studenter med hjælperen, så den må jeg hellere tage. Ja, som du selv sagde, så har Lasse mange af den slags indre monologer, hvor han ofte, altså som sagt, virker meget vred, selv når han er humoristisk. Han er jo også nærmest rasende, altså indimellem, ikke? Hvad er det, han er rasende over? Der er også noget i tidsånden, der virkelig irriterer ham. Altså, jeg tror, han føler sig hjemløs. Jeg tror i virkeligheden ikke rigtig, han ved, hvordan han skal placere de følelser, der rumsterer indeni. Det er klart, at når han tager hjemover og besøger familien, så kan de finde fællesskab i, hvad ved jeg, en måde at tale på, en måde at kommunikere på, en måde at råbe af hinanden på, en måde altså være politisk ukorrekte på, hvor der kan være en vis lettelse i det, men så har han jo så den højt uddannede side af sig selv, og han har også en seksualitet, der ikke passer ind i det miljø, han er opvokset i, som man så kan få udlevet i hovedstaden, ikke også? Men hvor der så bare på en anden måde kan være lavere til loftet i forhold til moralpoliti, i forhold til ting, man skal mene, ting, man skal gøre, som han også på en eller anden måde kan føle, at der er en form for hykleri, altså man heller kan finde til ro i at føle sig hjemme i. Så han er jo sådan lidt splittet i begge lejre og sådan konstant utilfreds, men mest af alt er han utilfreds med sig selv. Et andet vigtigt spor i romanen er, som sagt, som du også selv sagde, Lasses parforhold.
Han har i 11 år været kærester med Emil, der er pædagog, og de bor sammen. Men Lasse er jo også hele tiden i tvivl om sin kærlighed. Ja. Hvorfor er han det? Jamen, da han første gang møder Emil, der altså hans omgangskreds og hans egen psykolog, som han går til, siger jo, at Emil virker som en sund person. Ham burde han give en chance. Og Lasse vil virkelig gerne. Han vil gerne være sund. Han vil gerne være god ved sig selv. Være god ved andre. Synes det rigtige og gøre det rigtige. Så han går helhjertet ind i at give Emil en chance. Man kan sige, at det er på en eller anden måde et fornuftsægteskab. Ikke i traditionel forstand, hvor der også er en medgift og økonomi forbundet med det. Faktisk så er det jo en scoring nedad i det, altså sådan rent økonomisk. Så det er jo ikke det, der har tiltrukket Lasse hos Emil. Altså, men sådan, han har bare en naturlig sundhed og en integritet og nogle værdier med sig, som Lasse på en eller anden måde kan fornemme, at dem vil han også gerne have. Men hans begær er jo formet af noget andet. Hans begær er jo formet af at være vokset op i en skolegård, hvor der var altså det var mere sådan drenge, det er sådan mere sådan macho drenget omklæde humor og herrehør, homofobiske mobning og så videre, altså stereotype kønsroller, ikke også? Det er jo mere sådan det hans begær er rundet af, og så han oplever jo også på begærsniveau en splittelse imellem det han gerne vil med hovedet, og så der var hjertet og sådan de umiddelbare følelser hører hjemme. Så han bliver ikke rigtig tiltrukket af Emil? Det er i hvert fald en mental øvelse. Det er en intellektuel øvelse at skulle gøre det, og han betvivler jo også sig selv. Har jeg hjernevasket mig selv til at være tiltrukket af Emil? Samtidig er han jo, men samtidig er han ikke, og oftest så altså, hvis ikke, altså, han lever jo for sig selv til i sådan en grad, at han faktisk kommer i tvivl om han er det. Altså på et tidspunkt, så tager Lasse og Emil jo en stor beslutning om deres parforhold. Hvad er det, de beslutter? Jo, jamen de har været sammen længe jo, det er Emil, der kommer med forslaget til, at de også skulle eksperimentere med at åbne parforholdet. At de kan give hinanden lov til nogle ting ved siden af. Så kan Lasse få udledet nogle ting, han ikke kan internt, og det samme kan Emil. Og først bliver han jo meget jaloux ved tanken, ikke, Lasse? Jo, jeg tror, han oplever det sådan grundlæggende som et svigt, fordi han er opvokset borgerligt, småborgerligt. Han er opvokset med, at det er sådan Disney-forelskelse, det er monogami, det er med den samme for altid, og også fordi han bliver meget nemt usikker, bliver meget nemt utryg. Der har ikke været nogle stabile sådan mødre, forældre-typer i hans opvækst, og hungrer måske i virkeligheden mere efter det, han så indrømme. Men da Emil så kommer med det her forslag, så bliver han jo fanget igen, Lasse, i at han gerne med hovedet og sådan ideologisk vil være med på den værste og bohemme og sådan venstreorienteret storby-agtig. Så han med hovedet vil han gerne, men følelsesmæssigt er han ikke der, men kommer så til at gå med til forslaget, ikke også? Og hvad er det så, der sker med ham? Da det så åbner op det parforhold? Ja. Altså nu vil jeg jo ikke spoile for meget, vel, men det er jo dømt til at gå galt, kan man sige. Altså i hvert fald så jeg vil sige så meget, at usikkerheden hos Lasse forneder ham til, at han skal være foran i det her knalderegnskab. Han bryder aftalerne med Emil. Han skynder sig afsted og han er sammen med en hel masse på meget kort tid for at opnå en vis kontrol over situationen. Han lyver også for Emil, når de tæller sammen og skal lave de her aftaler omkring, hvad må vi ikke. Så er det egentlig Lasses indtryk, at Emil overholder langt hen ad vejen de aftaler, men Lasse går ud med det samme og bryder dem. Jeg tror ikke selv, han er klar over helt, hvorfor han gør det. Det er en form for passiv-aggressiv kommunikation. Måske han vil ikke være i det, men det er også, tror jeg, som er blevet lukket ind og blevet sluppet fri i en slikbutik. Det rammer også noget. Altså han får udlevet nogle sider ved sig selv, som han ikke, som han længes efter, og som man ikke kan sammen med Emil. Han tiltrækkes jo af en mystisk mand, han sms'er med en hel del igennem bogen. Ja. Joey, som bor i Hongkong. Hvad er det ved denne fremmede, ukendte, der tiltrækker ham så voldsomt? Ja. Jamen, hvad er det i hele taget ved den fremmede, som vi kan projicere alle vores længsler over på? Den fremmede, som ser os som den, vi er.
som vi aldrig møder, som kan leve i idealiseringen, idyllen. Altså i det, vi møder et menneske, så er der jo en hel masse magi, der med det samme oftest forsvinder, når vi sidder over for hinanden i kød og blod, og vi har nogle holdninger med os, vi har en lugt med os, vi har forskellige stemninger med os. Joey er bliver på en eller anden måde billedet på den fyr, Lasse ikke har fundet hos Emil, og som er den fyr, han bilder sig af, at han længes efter og har brug for. Så han bliver en form for penneven midt i kaoset, en penneven midt i den her sådan, sjælesorg og eksistentielle krise, han finder sig i, sammen med Emil. Så hver gang, at der måtte være noget, så går han jo ind ved siden af i soveværelset, eller ind på badeværelset, så sidder han jo og sms'er og skriver med Joey om sit forfærdelige parforhold. Altså hele vejen igennem, så tænker Lasse det hele taget meget på, hvor han kan få det næste knald. Hvorfor tænker Lasse i det hele taget så meget på sex, og hvorfor har det været vigtigt for dig at beskrive det? Jamen, for det første så har det været vigtigt for mig at placere klasseproblemstillingen i et parforhold, hvor at folk mødes på tværs af de sociale klasser. Fordi i det intime, i den nære relation, hvor vi har det med hjem, hvor det vi har med hjemmefra virkelig bliver afsløret, hvordan vi taler til hinanden, hvordan vi kommunikerer, hvordan vi reparerer, når vi har været uvenner, hvordan hvad opfatter vi som vigtige emner at tale om i det hele taget, hvordan regulerer vi vores følelser. Alt det bliver jo udstillet i den nære relation. Så det har været vigtigt for mig at placere den her klasseproblematik i parforholdet. Sex, tror jeg... Jeg tror næsten ikke... Igen er jeg lidt nervøs for at skulle spoile for meget, men jeg tror ikke, Lasse på noget tidspunkt har ædru sex i bogen. Jeg tror ikke, han på noget tidspunkt har sig selv med, har sin sårbarhed og ærlighed med i nogen som helst seksuel sammenhæng. Det er på en eller anden måde, altså han gør på en eller anden måde sex til noget, han kan bruge til at udfylde et eller andet følelse af at være normal, en eller anden følelse af at være begæret, elskværdig. Men det er som om, at det tomrum, jeg beskrev før, og den restløshed, jeg beskrev før, den bliver sådan set bare fodret. Tomrummet bliver større, han drikker mere, skal have mere sex, for vanskeligere ved faktisk at efterspørge det, han har brug for. Et sted, som jeg faktisk ikke rigtig beskrevet, hvor morsom i virkeligheden den her roman er. Den lyder måske meget sådan sørgelig, men det er den jo slet ikke, fordi det er faktisk ret morsomt, mange af de situationer, Lasse ender i. Og i stedet så tænker Lasse, om humor ikke også er en strategi til at nærme sig hinanden med. Har du bevidst brugt humor og selvironi som strategi i den her bog? Jeg morer mig over Lasse-karakteren. Jeg har ikke tænkt, nu skal jeg skrive en sjov scene, men jeg har placeret Lasse-karakteren i en scene, og så har jeg moret mig undervejs, og så er det blevet sjovt. Jeg ved, at altså humor er jo altid sådan en ting. Synes andre også, det er sjovt? Det er jo desværre lige sådan at græde, ikke også? Men jeg har i hvert fald grint højlydt, imens jeg har skrevet bogen, og det har også været en motor for mig. Altså, jeg har glædet mig til at skulle på arbejde, da jeg skrev den her bog, og det var første gang nogensinde, at det har været den tilgang, jeg har haft at skulle skrive. Så du er meget bevidst om også at give den en let tone nogle steder? Det er bare opstået. Altså, jeg har sendt Lasse afsted på glatis, og så har jeg ønsket ham held og lykke. Men som sagt, midt i alt til sigeren er der også en smerte. Og hvad er det, du gerne vil løfte sløret for, ved at lade den være til stede? Jamen, jeg vil gerne trække forhænget fra ind til mønsterbruddet. Altså, vi kan tale om mønsterbrud i form af statistikker. Det er ikke særlig mange, der lykkes med den manøvre i tilværelsen, jeg er lykkedes med. Vi kan tale om mønsterbrud i form af, som jeg nævnte tidligere, hvad står der på bankkontoen? Har du bøger i reolen? Har du ressourcestærke mennesker omkring dig? Men hvem med ind bagved? Hvordan har personen det? Hvor meget overkompensering foregår der i virkeligheden stadigvæk? Hvor meget er du i virkeligheden stadigvæk på arbejde? Hvor meget er du i kontakt til det barn, du forlod, for at blive den der hårdt arbejdende, ressourcestærke person udadtil? Altså, Lasse er jo på randen til sammenbrud.
Ikke? Altså på randen til at gå ned med stress, på randen til at smadre sit parforhold, på randen til at pisse sit arbejdsliv væk. Altså, han skal jo være heldig med ikke at være fanget i et eller andet skandale. Altså, han møder op fuld på, når jeg holder foredrag, ikke? Også fra starten af bogen. Men nu må vi jo grøbe, hvordan det går. Så det må man læse for at se, om han virkelig også crasher. Ja. Tak, Glenn Bech, fordi vi måtte tale med dig om din kloge og meget underholdende roman. Det er mig, der takker.